Sådan der. Så skal du gå væk. Du skal ikke være med i filmen. Klipper. Ja, jeg ved det godt. Vil du ikke række mig en saks? Hvor har du den hen? Det ved jeg ikke. Kommer min hånd jo med i, så. Tak. Du skal tage med det store kamera. Men du skal vente til vi er nået lidt længere. Nu skal du lige sætte dig ned og arbejde. Nu skal du lige komme af. Hva? Du kan også være, at du lige skal tage tid. Er det hvor lang tid du er i gang nu her? Så jeg kun væver en halv time cirka. Vil du have en halv time? Hov, nu vævede jeg forkert. Vil du ikke godt lade være med at afbryde mig? Nu starter vi forfra. Klipper det bare ud, bare ud. Nej, der er ikke nogen, der skal klippes i. Det skal være one take.